Hej og velkommen til Vibekes 5 minutter, som altid handler om ADHD, autisme eller noget, der ligner. I dag er den til alle jer, der kender en, som kender en. Som går og tumler om de der tanker, jamen hvorfor opdrager de ham ikke bare bedre? Eller hvorfor viser de hende ikke bare, hvem der bestemmer? Hvorfor får hun lov at gøre alle de ting? Og hun skulle da bare lige have at vide, at hvis jeg passede dem, så var det hele meget bedre. Måske har I ret indimellem, fordi mange af de her børn kan tage sig helt vildt meget sammen, når der er gæster, eller når man er et andet sted. Men det betyder ikke, at de her børn faktisk ikke har de vanskeligheder, deres forældre siger. En af mine yndlingseksempler, det er Emil fra Lønneberg. Ham kan vi alle sammen lide, og vi synes, det er helt vildt synd for ham. Men hvis han gik i en dansk folkeskole i dag, så ville han blive sendt uden for døren i tid og utide. Han ville ikke kun ryge i skuret og snitte figurer. Han ville virkelig få skæld ud og få skrevet hjem på intra hele tiden. Fordi han jo hele tiden gør ikke, eller ting, der ikke er i orden. Men det, der er med Emil, det er, at han gør dem ud af det allerbedste hjerte. Han vil bare lige vise far. Han følger bare lige den impulsive idé, han lige fik op i sit hoved. Det er ikke et spørgsmål om opdragelse. Det er ikke et spørgsmål om hans forældre forstår ham, eller elsker ham nok, eller noget. Det er en dreng, som kæmper med sin impulsivitet, og glemmer at beregne med konsekvenserne. Han tænker, kan vide, hvordan jeg fik hovedet ind i den her suppeske eller suppeskål, og putter hovedet ind igen, selvom han lige har siddet fast. Han arbejdede ikke med konsekvenser. Var han fræk? Nej, der var ikke skyggen af oprør gemt Emil. Jeg tror, Emil er den første dreng, der er beskrevet som et ADHD-barn. Det, som jeg egentlig vil med de her 5 minutter, det er til alle jer, som kender nogen og tror helt sikkert, I kunne gøre det bedre. Det er muligt, I har ret. Men de forældre, som står med det her barn, dem som tager hjem fra festen alt for tidligt, eller ikke dukket op alligevel, fordi det pludselig ikke passede barnet. Dem som ringer og spørger, hvem kommer ellers, og hvad skal vi have at spise, og vil der blive røget ved bordet, og alle de andre spørgsmål, inden festen overhovedet starter. Og det kan godt være, det irriterer dig helt vildt. Men de mennesker gør det, fordi de faktisk prioriterer deres barn. Fordi de faktisk forsøger at hjælpe det her barn til at begå sig. Jeg har haft masser af mennesker, der har kigget på mig og har rystet på hovedet og sagt. Eller, jeg ved ikke, hvad de har sagt, men jeg har tænkt, at de har sagt, at jamen, hvorfor i alverden lader hun ham gøre det der? En af eksemplerne var, hver gang vi kom i kirke, så reagerede et barn, jeg havde med, som om han bare havde lyst til at lave en scene, lagde sig på gulvet og rystede og holdt sig for ørerne og sagde lyde og alle mulige ting. Det tog mig lang tid at finde ud af, at det var orglet. Orglet i kirken, de lyde, den sendte, det gjorde simpelthen ondt på ham. Og alle mennesker kiggede på mig og tænkte, jamen, hvorfor gør hun det? Hvorfor tager hun ham med i kirke? Hvorfor skal vi høre på det? Hvorfor opdrager hun ham ikke? Hvorfor siger hun ikke stop til ham? Jeg havde ingen anelse om, hvad det var, jeg gjorde i mit barn. Men det var i hvert fald ikke opdragelse, han manglede. Han manglede at blive set. Det var heller ikke bebrejdelse, jeg som mor manglede. Jeg manglede at forstå mit barn. Så hvis du på en eller anden måde kan stille det gode spørgsmål, som kan hjælpe dig til at forstå det her barn, så er det i orden. Men hvis du stiller dit spørgsmål, var det egentlig bare fordi, at du tænker, at det kunne jeg gøre bedre, og de er vist ikke skide gode forældre, så prøv lige at bide tænderne hårdt sammen, og prøv at tænke om. Og hvis du vidste, hvor mange gange vi som forældre, os der har børn med autisme eller ADHD, vi får de her spørgsmål, som jo i bund og grund lige så godt kunne være, du er vist ikke en særlig god mor, er du? Du er vist ikke en særlig god far, er du? Så vi går bare i stykker indeni, og det gør os ikke til bedre forældre. Men du kunne måske gøre en forskel ved at gå hen og sige, hvis jeg kan se, at din søn har det svært, er der noget, jeg kan gøre? Hvis jeg kan se, det er hårdt for dig, når din søn skriger, kan jeg hjælpe dig? Det er de fede spørgsmål, og det er den fede omsorg. Jeg kender så mange mennesker, som har børn med autisme eller ADHD, som undgår deres familie, fordi de magter ikke de der spørgsmål. Dem, de ser i hinandens øjne, eller dem, de hører blive sagt, de magter ikke at svare på dem. For de magter ikke at se, at de ikke bliver forstået. At deres barn ikke bliver forstået. De magter det ikke, så de trækker sig og bliver faktisk ensomme. For mennesker med autisme og ADHD og deres familie har også brug for en familie, der forstår. Og en familie, der tager sig af. Eller venner og lærere, der forstår og tager sig af. Så jeg håber bare med de her 5 minutter, at jeg kan gøre en forskel ind i dig, som enten har vendt ryggen til noget, familie eller venner, fordi du tænker, de kan overhovedet ikke opdrage de der børn. Prøv at gå ind og skabe en dialog. Prøv at gå ind og spørg,
Hvad kan jeg gøre? Hvad er det, der er svært? Hvorfor skriger han? Prøv at gå ind og tage dialogen, for det vil de fleste forældre rigtig gerne. Hvis bare de ikke ser de der øjne, det er du ikke særlig god til. Så jeg håber, jeg kan gøre en forskel, og jeg håber, at du vil dele den eller sende den til dem, du tænker, ej, hvor kunne det være fedt, hvis de forstod mig. Bare en lille smule bedre. Hej for mig.